Hallo, jeg ligger lige og halser over det. Kan jeg ikke lige ringe lidt senere? Okay, ja. Der er ikke nogen konkurrence, selvom at der mange af dem. Vi er ikke skabt af det samme, og jeg lover, at jeg skabte mig selv. Da-di-da, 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 da-da-da, da-di-da, da-di-da. Hej, så Sef. Alt vel? Du ringede lige. Ikke så meget. Hvad laver du? Du lader sådan lidt blå i det, okay? Det vidste sgu ikke rigtigt. Alt det her sådan lejlighed og renovation, altså det er bare hårdt. Så i går aftesmand, så lå jeg bare på YouTube. Det var så en algoritme, fik mig ind på en mand, der bare snakkede om døden, og så kom jeg ned i sådan en ormehul, hvor... Det ved jeg ikke, jeg fik sådan en dødsangst, det ved jeg ikke. Hvor? Så kunne jeg bare ikke sove. Du behøver slet ikke at være så bange for døden. Det mener jeg, det gør du ikke. Nej. Hvorfor? Jeg mener bare, det er som om, at døden har sådan et eller andet... mega dårlig ry i Danmark. Som de har tegnet et eller andet sådan helt dystert billede af det, ikke? Altså sådan, det der med, at det hele bare stopper, og du ved, alt bare går i sort. Altså, jeg køber det i hvert fald ikke. Jeg tror, det er straight up bullshit, det der. Men prøv nu at høre, men nogle gange, så er tingene bare sort. Jeg har måske hele ideen sådan om... at vi bliver til ingenting, når vi dør, ikke? At vores sådan sjæl og energi, den bare forsvinder. Det er sådan... det er virkelig ulogisk, når man lige tænker over det, ikke? Fordi intet kan forsvinde. Alting kan kun blive transformeret til noget nyt. Altså sådan, du ved, det er bare en fucking naturlov. Du er frisk i dag, hva'? Ja, det er jeg også. Jeg kommer lige fra spa og sådan noget. Jeg har det dejligt. Selvfølgelig gør det. Men bror, ligesom hvis du koger vand. Så kan det godt være, at det ligner, det forsvinder. Men du ved, dampen er der stadig. Det er bare mennesker, der ikke kan se det, og det er sådan, jeg tror, det er med alt. Du ved, ting kan ikke fucking forsvinde. Kan du følge mig? Jeg ved sgu ikke, om jeg kan, altså. Mine forældre, de er sikkert ateister, ikke det? Jo, altså, det vil de nok kalde sig selv. Så har de sikkert givet dig hele den der fortælling om, at når du dør, så går du bare ned et hul, og så er det sådan, så er det ligesom færdigt, du ved, din sjæl er død, ikke? Ja, men det tror jeg sgu da også selv på, altså. Ja, men det er bare lige, så vi er enige. Det, som ateismen tror, der sker, når vi dør, det er ikke videnskab, det er tro. Vælge at tro på en fortælling om døden, der er sådan mørk og intetsigende. Altså, du ved, videnskaben, den aner ikke, hvad der sker, når vi dør. Videnskaben, den ved ikke engang, hvad der sker, mens vi lever. Kender du ikke det der? For du kan mærke, at der er en, der stiger på dig. Der er en, der stiger i nakken på dig, du ved ikke. Du kan ikke se personen, men så vender du dig om. Og så kigger du et eller andet sted hen. Og så er der en person, der stiger på dig. Præcis ligesom du kan mærke. Ja, det kender jeg godt. Hvad er det for en sans? De kan ikke forklare, hvilken sans det er, og derfor så findes det der bare ikke for dem. Men det findes jo. Jamen, hvor går du hen med det her? Altså... tror du ikke bare... altså, jeg er det hele ikke bare lidt random? Altså... så bliver jeg lige nede ved skrædderen lige at få lavet det der suit, jeg snakker om til min tur. Nå ja, det blå der. Hvornår er det, du spiller i København? Hvad hedder det? Du ryger lige på mad her, ikke? Men det er bare æbbe. Ja, men det er fint nok. Bare lige skriv mig i døren, ikke? Det var faktisk klædt af at købe en billet, mand. Altså lige støtte lidt lokalt, er det ikke rigtigt, æbbe? Jo, det er rigtigt. Ja. Hold din kæft, man. Jeg er i gang med en fucking renovering, mand. Skriv mig nu bare i døren, bror. Ro på, jeg har dig. Okay. Det er bare prøv at sige til dig. Det, jeg tror, der sker, når jeg dør, det er, at alt energien, du ved, ligesom sådan bliver sat fri og skudt afsted på én gang. Så det er bare sådan... altså sådan, når du bliver skudt afsted der i universet, så tror jeg bare, at det er vigtigt at hengive sig til det. Så tror jeg lige pludselig, at du vågner op et eller andet sted, måske. Som sådan en baby, du ved, der ikke forstår farverne endnu, der ikke forstår lyden endnu, i sådan et helt andet verden. I sådan et helt andet sted, måske. Sådan en fremmed galakse, eller... eller et eller andet, ikke? Kan du følge mig?
Ja, sorry. Ja, jeg lytter. Så når jeg engang dør, så skal du ikke sørge over mig. Du skal bare, du ved, fejre mig og så sådan sende mig afsted med noget fucking god energi. Prøv at høre, alt det du siger der, det synes jeg bare lyder så smukt. Altså, det synes jeg virkelig godt. Prøv at se på døden. Døden, det er det eneste, vi mennesker, vi lover, når vi bliver født. Så hvorfor frygte det? Hvorfor gå igennem sådan et helt liv, du ved, og frygte et fucking grundvilkår for at leve? Det er dumt. Men prøv nu her, er det ikke nok at skrive en sang om, at du ligner Jesus? Altså, lige pludselig skal du til at lave en anden. Men her kommer jeg. Se mig i lortereligion, altså. Men her kommer jeg, brother. Du ved, jeg kommer med noget, der kunne være ind i prægen på din dødsangst. Altså, der er ikke noget pres, du kan tro på lige, hvad du vil. Jeg siger bare, det jeg tror på, Seb. Okay. Nogle gange så skal man bare kaste lidt perler for svin, du ved. Det kunne være, der var en af grisene derude, der kunne blive glad for lidt perleri og lidt fashion, du ved. Selvom grisebassen, den ikke anede det. Ja, okay. Men ved du, jeg synes, du skal holde din kæft. Jeg synes, du skal holde din kæft. Åh, Seb, jeg har lidt andet opkald, okay? Det var dejligt at snakke med dig. Ja, men lige med mig. Vi skal godt, vi snakkes, ikke? 100. Hallo? Okay. Er det nu? Hvis jeg kommer i nat, hvis jeg dør i nat.